Her er lidt hjælp til at bruge animationen. Den graf, vi ser her, det er grafen for funktionen sinus til t. Så vi har altså t ud af den vandrette akse her. Og jeg har en enhedscirkel herover, og jeg kan variere værdien t her oppe på skyderen. Det vi så ser her, det er, at det punkt her, som jeg har kaldt p af t, det svarer til retningspunktet, eller det er retningspunktet for vinkel t. Så hvis nu jeg prøver at ramme, at t er lige med pi halve, sådan cirka her, så, det var lidt for meget, så har buen her, den blå bue, den har altså længden t. Den har længden pi halve, hvis det var lige pi halve, jeg havde ramt. Og den samme længde ser vi hernede på det blå linjestykke her. Så jeg har altså prøvet at symbolisere, at det blå linjestykke hernede på x-aksen fra 0 til t, det har altså samme længde som buen her. Det røde linjestykke her, det svarer jo til sinus til t. Vi husker, at sinus kan aflæses i enhedscirklen som y-koordinaten til retningspunktet, og det svarer jo netop til det her røde linjestykke. Og det er så også det, vi har herover, fordi det er jo grafen for sinus t, der er tegnet. Så hvis nu jeg varierer t i intervallet fra 0 til 2 pi, ja, så sker der så det, at retningspunktet, det foretager en, altså det kommer en gang rundt i enhedscirklen, og funktionen kan vi se, den foretager en svingning. Og hvis jeg fortsætter og gør t endnu større, større end 2π, ja, så svarer det sådan set bare til, at retningspunktet, det tager endnu en tur rundt i enhedscirklen, og grafen, den tager endnu en svingning, eller den foretager endnu en svingning. Så det kalder vi, at funktionen sinus t, den er periodisk med perioden 2π. Jeg kan se det her, hvis jeg markerer til en bestemt t-værdi, og så kigger på den t-værdi, der ligger 2π længere ude, så kan vi se, at de to punkter har samme funktionsværdi, samme y-koordinat på grafen, og det er uafhængigt af, hvilken værdi t har. Så det er altså, funktionen er periodisk med perioden 2π. Vi siger også, at vi kalder også perioden for svingningstid. Det er især, hvis vi bruger, at t er en tidsenhed. Eller man kan også kalde perioden for bølgelængde, hvis t er en længdeenhed. Lad os prøve at se på, hvad sker der, hvis vi går endnu 2π ud, altså ser på et punkt t plus 4π, ja, så gælder der det samme. Funktionsværdien i punktet t plus 4π, svarende til den her, det her linjestykke, det er det samme som for ud for t.